Det er kun fordi, det er koldt i dag. Det er kun derfor. Okay. Ellers så holder jeg mig til kaffen. Må vi lige se din te, Mads? Ja. Så er du blevet integreret? Ja, det er faktisk min kærestes kop. Ja, jeg skulle lige til at sige, det håber jeg. Jeg tror, jeg udlagde min egen. Nå, men Mads Juhl, velkommen til Brøndby Lyd Flashback. Det er dejligt, du har lyst til at være med. Ja, tak. Tak fordi jeg måtte være med. Må jeg starte med sådan et åbent spørgsmål? Hvordan går du egentlig og har det derovre i Barnsley? Jamen, jeg har det godt. Jeg har det godt. Og det er jo specielt, fordi det går også godt for holdet på banen. Det plejer at hjælpe en hel del på humøret i klubben, og selvfølgelig også uden på banen. Så jeg har det godt. Dejligt at høre. Mads, vi skal jo tale en hel masse Brøndby i dag. Vi skal selvfølgelig også tale om din tid i Barnsley, men lad os starte helt tilbage, fordi du og jeg, vi har jo en ting til fælles. Ja. Det er jo hvor vi kommer fra. Det er hvor vi kommer fra, ja, lige præcis. A-Town. A-Town, ja. Du er fra Albertslund, Mads. Kan du ikke prøve at forklare lidt sådan din tidlige fodboldkarriere, hvor startede du henne, og hvordan var dit forhold til Brøndby dengang? Jo, det kan jeg godt. Jamen, jeg startede ude i en lille klub i Albertslund, der hedder Herstøster. Og der spillede jeg jo med vennerne. Vi er jo børn, vi er unge. Nej, ved du hvad? Jeg stopper der lige der. Jeg startede faktisk i Glostrup. Jeg var 4 år. Jeg husker intet. Jeg har kun set et billede. Jeg kan kun se det billede af mig i en lille grøn trøje. Det er derfor, jeg ved, at jeg har spillet der. Men så efter det, så rykker jeg til Herstedster. Spiller der med nogle venner, som jeg også vil gerne have med, og så videre. Og så rykker jeg videre til Albertslund IF. Spiller videre der med nogle venner. Men ja, det jeg husker derfra, det er, at vi bare taber konstant. Og det gad jeg simpelthen ikke. Så jeg skulle til Brøndby. De vinder. De vinder fodboldkampene. Det var det, jeg søgte til. Ja, så var du fan? Var du fan dengang? Jeg kan ikke huske, jeg var så ung, så jeg spillede egentlig bare for sjov. Og jeg vidste bare, at Brøndby, det var en stor klub, der vandt en masse og havde nogle gode fans. Det er sådan, som jeg bare husker det, ikke? Ja. Men der tog jeg sig til med en kammerat og spillede der og startede på anholdet. Ja, og så har jeg været der lige siden. Jeg ved ikke, om du har nogle spørgsmål til det. jo, selvfølgelig. Hvad kom Brøndby så til at betyde for dig? Fordi du spillede der jo så fra, du var 10 år eller sådan noget, ikke? Til, til du var 20, 21. Så Brøndby kom til at betyde alt for mig. Det blev min person egentlig, vil jeg sige. Altså, hvis du går hjem og spørger min far, for eksempel, hvor jeg har min disciplin fra alt det der søvnlændelse i Brøndby. Så når du er derude fra så ung en alder af, så gror det bare på dig. Og mange af de personal traits, du får, det stammer derfra. Så ja, man kan sige, Brøndby betyder rigtig, rigtig meget for mig. Jeg er meget stolt faktisk af, at jeg har været en del af det. Ja. Ja. Hvordan oplevede du de der mange år, du jo så havde i ungdomsafdelingen i Brøndby? Ja, i starten, der startede jeg jo på anden hold. Så måtte jeg jo kæmpe mig op derfra. Da vi begynder at blive U15, begynder det at blive lidt mere seriøst, kan jeg godt mærke. Der er nogle forhold, som deres niveau stiger helt vildt, og man skal ligesom prøve at følge med dem, ikke? Og så U17, ja, begynder folk at få kontrakter, og man begynder det bliver seriøst nu, ikke? Og for mig egentlig der handlede det egentlig bare om at hænge i. Jeg har aldrig set mig selv som værende et af de store talenter, der har været ude i Brøndby heller, men jeg har altid arbejdet hårdt. Og det var den alt, hvad jeg havde på banen. Og det myndede så også i en amatørkontrakt, startede med at have, da jeg blev 16. Og så egentlig derfra var det lidt et bumpy ride. Jeg vil sige, når jeg kigger tilbage på min tid der, så har jeg været
jeg har været meget svingende. Jeg har haft en god halvsæson for eksempel. Så jeg kommer tilbage, og måske har lidt for meget overskud, så jeg kommer ud på bænken igen, og så har jeg siddet der et halvt år, og så har jeg gået liv. Liv i sommerferien er kommet tilbage, og så har jeg gjort det godt igen, ikke? Så jeg har været på min drømmetid også været meget sådan her. Men i sidste ende, så klarede jeg 0-0. Ja, det gjorde du jo. Altså, hvordan oplevede du det der med, når det lige pludselig blev, hvad siger man i USA, crunch time, ikke? Altså, der kunne du godt se, okay, nogle af dine kammerater, de klarede det ikke, og så var der nogle få af jer, der klarede det op til Superliga-truppen. Hvordan var det der for, altså, du er en glad dreng, og tænker altid, at fodbold også har været sjov og ballade for dig, så lige pludselig står man der, så er det bare alvor, ikke? Ja, 100%. Og jeg mærkede også meget seriøsiteten, men det skal også siges, at jeg er en meget, meget glad og positiv dreng, og den rolle, jeg ligesom var i Brøndby, det var måske lidt mere sådan en klovnerolle, kan man sige. Jeg skabte en masse godt humør, ikke? Og jeg var altid glad, når jeg kom ind. Så om jeg helt tog alvoren til mig på det tidspunkt, det ved jeg ikke, om jeg gjorde. Jeg gjorde egentlig bare mit bedste på banen og prøvede at arbejde hårdt. Jeg er den type, som når jeg går ud på træningsbanen, så kan jeg godt grine og have det sjovt, men jeg er også seriøs. Altså, jeg gør mine ting. Jeg træner højintensivt. Og ja, det synes jeg er også den bedste måde at træne på. Jeg skal se, om jeg kan huske tilbage det der nogle år siden. Men jeg tænker, det var stort, altså lige pludselig at klare det. Ja, præcis, det var det også. Man nærmer sig også det her med, at man kommer op og træner med Superligaen. Og man begynder at få endnu mere smag for det, ikke? Og spiller nogle reserveholdskampe. Og prøver at bide sig fast der, ikke? Og bare egentlig udvikle sig og gøre det godt i U19-ligaen også, for det spiller man jo også der, ikke? Ja. Så var der nogen sådan i løbet af din tid i ungdomsafdelingen i Brøndby, som betød ekstra meget for dig eller for din udvikling? Det kan både være holdkammerater, det kan være træner eller en holdleder eller et eller andet. Ja, det var der 100%. Jeg har haft nogle dygtige trænere i Brøndby. Jeg havde Niels Nielsen som U15, som jeg virkelig godt kunne lide. Fik jeg også, ja, man kan sige, Fransen, Per Fransen fra U19-tiden, som virkelig, virkelig hjalp mig meget med mit defensive forsvarsspil. Henrik Lehn betød også rigtig meget for mig. Støttede mig sindssygt meget ude på banen også. Jeg kunne nævne rigtig mange. Jeg kunne nævne rigtig mange trænere derude. Jeg synes, alle har været klasse. Det er dem, jeg egentlig bare taknemmelig for at have arbejdet under dem. Og så kommer du op i Superliga-truppen til en træner, der hedder Alexander Zorniger. Ja. Hvordan var dit forhold til ham? Mit forhold til Zorniger, ja, det var meget koldt, synes jeg. Det var lidt... Han krævede sindssygt meget af os spillere, og det galt også de unge. Jeg kan huske, han var ude at se mig spille, da jeg blev lejet ud til Køge. Vi spillede en topkamp, jeg tror, der mod Helsingør eller sådan noget. Og så kommer jeg ind og møder ind i Brøndby, fordi det var det, jeg gjorde på det tidspunkt. Jeg spillede i Køge og trænede med, og så havde jeg også lige en træning i Brøndby. En gang om ugen. Men så spillede jeg kampen i weekenden der, kom jeg skulle møde ind i Brøndby. Senere på ugen var der, og jeg stod på Alex. Han ligger og får noget massage. Han siger til mig, hey Mads, jeg vil ud og se dig spille lørdags. Og jeg vidste ikke på det tidspunkt, så jeg sagde, okay, really? Så jeg bare, hvad synes du ved, ikke? Så sagde han, jeg ved ikke, om han var helt tilfreds, men det var han jo aldrig, jo. Så han var sværest end tilfreds. Men det synes jeg var sjovt. Ja. Hvordan oplevede du så den tid, du havde i Superliga-truppen i Brøndby, hvor jeg tænker, du kæmpede for at få det her gennembrud, og så nå på et eller andet tidspunkt til en erkendelse af, okay, det bliver så ikke lige nu, og skulle flytte sit mindset et andet sted hen? Ja, det skal siges, der var et rigtig højt niveau i Brøndby på det tidspunkt.
Og jeg følte faktisk, at min udlejning til Køge, den hjalp mig rigtig meget. Den modnede mig helt vildt. Så jeg følte mig faktisk klar til måske ikke at spille fast. Det var et stort spring. Det var en dygtig spiller på det tidspunkt. Men det her med bare lige at snuse lidt mere til det. Ikke? Jeg var med på bænken meget, men kom aldrig rigtig ind. Ja, sådan forblev det jo desværre. Jeg fik en mulighed i en cupkamp mod Leder Smørum, hvor vi vandt 5-0. Det var så min debut. Også det eneste desværre. Jeg ville gerne have haft mere, men det hele det fadede sådan lidt ud. Ikke? Jeg arbejdede selvfølgelig stadig hårdt til træning og prøvede at se, om jeg kunne komme ind og snuse lidt til det. Det var der bare ikke rigtig noget af, desværre. Så det endte som det endte. Ja, i vinteren, eller januar 18, skiftede du til AC Horsens i Superligaen. Og kommer ind der og gør det rigtig godt. Hvordan var det lige pludselig også det der med at vise, at du har det niveau, du selv vidste, du havde, men også nu at få vist det til alle andre? Ja, det var fedt. Det var fedt. Det er jo det, man gerne vil som unge. Du vil gerne ind og spille og vise, at du kan være med på det her niveau. Og det fik jeg heldigvis også vist i Horsens. I starten var det lidt blev råd. Det er sådan, jeg startede de første par kampe, og så blev jeg smidt lidt ud på højre bakken. Så spillede jeg også i tremandsforsvar, som jeg aldrig har prøvet før heller. Men bare lige at komme ind og snuse lidt til det hele, og mærke niveauet, det var sindssygt fedt. Jeg kan huske min første kamp, hvor vi også mødte Brøndby. Det var mega fedt. Jeg ville gerne have været på banen, jeg startede desværre ude. Jeg kom ind lidt senere i kampen, men ja... Det var fedt. Det var fedt at komme ind der og spille med Brøndby. Jeg fik også lige et klap på skulderen. Et klap på skulderen af Alex, hvilket var rart. Det kævede man på det tidspunkt, ikke? Så det var jeg glad for. Og det var den kamp, hvor I fik slag, ikke? Jo. Ja, var det 5-1 eller sådan noget? Ja, jeg kan ikke huske det. Men jeg tror ikke, vi vandt. Nej, men... Vi bliver nødt til at tale om den, Mads, fordi der kommer jo den, kan jeg forestille mig for dig, mærkeligste oplevelse, måske i din karriere. Jeg håber aldrig for dig, at du kommer til at opleve noget lignende igen, i hvert fald følelsesmæssigt. Men du er jo med for Horsens den der majaften i 18, da Kjartan han satte en kæppe i hjulet på vores gulddrøm. Hvordan havde du det selv? Jeg havde det rigtig, rigtig mærkeligt. Vi var bagud. Ja, vi kom bagud 1-0 på et langt skud af rykker. Jeg husker det meget, meget tydeligt. Det hele, synes jeg. Rykkeren scorede vanvittigt mål. Jeg tror aldrig, jeg har set, at han scorede sådan et mål. Ikke? Jeg tænker bare, okay, altså, it's meant to be. Og personligt synes jeg, at jeg gør det godt i kampen, jeg gør det godt flow og sådan, så det synes jeg bare er fedt, ikke? Et eller andet sted, så kommer de på 2-0, og vi gør det stadig godt, og det der, det synes jeg bare er fedt, fordi nu ved jeg, okay, fint, hvis Brøndby vinder, jeg har jo spillet en god kamp, og alt det der videre er ikke super, altså, fordi ja. På derværende tidspunkt havde vi ikke noget at spille for Horsens. Så kommer det første... frisparksmål, tror jeg det er. Jeg har aldrig set Kjartan score et frisparksmål i mit liv. Og om den skulle under muren, det er umuligt. Det tror jeg simpelthen ikke på, den skulle. Men jeg tænker stadigvæk, okay, fint nok, ikke? Altså, det var i 80. minut. Og altså, den skal nok gå hjem, den her, ikke? Altså, 2-1, bum, det der. Ja, og så er det jo bare, at Brøndby de begynder at komme under endnu mere pres, og endnu mere pres, og vi bliver ved med at tyre bolden deroppe af. Jeg bruger Henrik, sådan, han står derude og råber og skriger, ikke? At den skal frem, og den skal frem, og jeg kan godt se, at vi får Brøndby under rigtig, rigtig meget pres. Og så kommer der jo det andet mål, og ja.
i situationen tænker jeg bare, det er fucking løgn der. Altså, ærligt snakket, jeg tænker, det er fucking løgn der. Og så ja, det er de skruer, folk jubler, jeg vender mig egentlig bare om og lever tilbage. Jeg tænker, at det sker simpelthen ikke. Nej. Det er jo lidt mærkeligt at stå og sige, men sådan er det jo bare, når man, jeg tror bare, at det forhold, man får til klubben og, altså, og fans, selvom jeg måske aldrig har været inde på banen og gjort alt det der, jeg har selv stået på sydsiden med mine holdkammerater, da jeg var yngre. Jeg har selv været bolddreng. Jeg ved, hvor meget det betyder for, selv for mig selv, men også for min familie. Og, ja, så det var meget mærkeligt. Hvordan oplevede du alt det der efter kampen, hvor man kan sige, en ting er sådan i kampens hede, og der var det mærkeligt og sådan noget, men altså for mange af os andre ude på tribunen, så altså vi gik jo i en tilstand af chok på en eller anden måde. Og så begynder det jo sådan at gå op for en, hvad konsekvenserne af det her egentlig var. Altså hvad så du, da du kom ned i omklædningsrummet og ned på gangene og sådan noget? Jamen jeg var jo på det forkerte hold, så jeg så jubel. Jeg så jo Bo Henriksen råb og skrige og fejre det som om at vi havde vundet en pokal eller et eller andet, ikke? Ja, så når jeg kigger på Brøndby, nu var vi ude på banen lidt fordi der var der skete nogle ting og så videre, men at gå forbi, jeg gik forbi alle spillerne inden jeg tog hjem, hvor de stod på gangen, og det var jo, altså det var sørgeligt jo. Altså, jeg kunne mærke det. Altså, jeg kunne mærke det. Jeg havde det jo et eller andet sted på samme måde, ikke? Jeg tænkte, det er fucking løgn, det her, ikke? Det var meget trist. Ja, for mit point of view. Selvom jeg nu oplevede Bo Henriksen og råbe og skrige og så videre, så var det jo ikke godt, ja. Men kunne du mærke sådan en, fordi sådan var der jo mange af os Brøndby-fans, der havde det, blandt andet med Bo Henriksen, sådan, hvorfor jubler du så meget, du har ikke vundet noget, du har kun taget noget fra os, altså show some respect, altså kan du følge den der tanke, sådan, altså du jublede ikke, men selvfølgelig de andre havde jo ikke noget i klemme på samme måde, som du havde. Ja, yeah, men det er jo et eller andet, jeg kan huske det halve år der, hvor vi jo kom i top 6, ikke? Så det var egentlig lidt det handlede om for os et eller andet sted, vi blev sådan en klub, der skulle fuck det op for andre, ikke? Hvis vi kunne udlægge det for nogen, ikke? Det var det, Bo gerne ville, ikke? Altså, hvis vi kunne gå ind og ja, ligesom tage mesterskab for Brøndby, så altså, det ville jo være det fedeste, ikke? Jeg tænkte, det skal fucking ikke ske, men det var det, Bo ville, ikke? Så det, ja. Det skete. Og lad os snakke om noget andet. Ja. Hvordan oplevede du det så? Nu springer jeg lidt i det, men altså, følte du også den der sådan, en eller anden form for forløsning, da det er så, at vi vinder mesterskabet nogle år senere med Niels Frederiksen i spidsen? Ja, selvfølgelig. Det var det, vi også har cravet i så lang tid, ikke, det mesterskab. Og det var jo så fedt. Jeg kan huske, jeg tror også, det var under lidt, eller jeg kan huske, vi sad derhjemme med familien, og jeg ville egentlig gerne derind, for at være en del af det hele, men vi læste og hørte også om, at der var en masse mennesker, som også prøvede at bryde ind på stadion, så vi tænkte, okay, vi bliver bare hjemme og nyder det på TV. Men det var sindssygt fedt, altså den følelse, man har i kroppen, som fans nok også godt kan mærke, det var også sådan, jeg havde det, så jeg nåede det egentlig bare. Ja, og du kendte vel også stadigvæk flere af gutterne på holdet der? Ja, selvfølgelig. Det gjorde jeg. Jeg havde også en følelse af, at jeg også gerne selv ville have været en del af det, ikke? Det havde været det fedeste. Det er stadig så godt. Ja, fordi du, altså, har du stadigvæk sådan en følelse af, at der er noget uafsluttet for dig i Brøndby, som du skal tilbage på et eller andet tidspunkt og gøre færdigt? Ja, 100%. 100%. Nu har jeg jo, jeg har spillet der i mange, mange år. Det meste af min tid i ungdomstiden, ikke? Så det har altid været min drøm at spille for Brøndby. Men det er jo så også for første hold, ja. Og det har jeg jo ikke fået gjort. Det har jeg jo ikke fået udlevet. Så det er stadig en drøm, jeg har. Ja.
Så hvordan har du det sådan med for andre klubber og sådan noget? Vi ved jo, at fodboldverdenen er uforudsigelig. Ja, det er den. Det er den. Og det kan gå stærkt den ene vej. Ja, med andre klubber. Jeg tror, jeg vil have det sådan med andre klubber. Altså, jeg kunne aldrig spille i FCK. Nej, det er slet ikke i tvivl om. Du ikke kunne. No question about it. Andre klubber, det er sådan, jeg vil sige det, det er sådan, der kan man tænke over det og sige, okay, kunne det være noget et eller andet sted, hvor det, hvis det var Brøndby, så kan du ikke rigtig tænke over det. Altså, det er bare sådan der. Altså, det skal du bare, det, ikke? Det vil være, det kan jeg ikke sige nej til. Hvor der andre klubber, så vil du, er det det rigtige, du ved, ikke? Hvor Brøndby, det er bare sådan, okay. Ja. Men altså, nogle gange, når jeg taler med, det kunne være Christian Nørregård, eller ja, nu er Vasjo kommet hjem, altså, der er nogle af de der spillere, som gerne vil tilbage og gøre noget færdigt. Altså, du skal vel tilbage og gøre det, du ikke nåede at få gjort? Ja. Ja. Vi må se, hvad fremtiden bringer. Men som sagt, så er det helt klart en drøm for mig stadig at slå igennem og spille for Brøndby. Men vi må se, hvad der sker. Vi ved aldrig, hvad der sker. Det er ved med at gøre mit bedste på fodboldbanen og udvikle mig, så se, hvor jeg ender hen. Jeg har også drømme i udlandet, så vi må se, hvad fremtiden bringer. Og vi skal lige tale lidt om det der med udlandet, for du har jo allerede gang i en flot karriere i England. Men jeg skal prøve lige at tage os ind i maskinrummet, da du hører første gang, du spiller i Horsens og har gjort det rigtig godt, og så kommer Barnsley på banen. Ja. Hvad var det for nogle tanker, der gik i gang i hovedet på dig der? Ja, hvad tænker jeg? Jeg var på Bali. Jeg var på ferie. Der var noget tidsforskel. Så klokken var 2-3 om natten. Og jeg får det her opkald og får at vide, at der er en engelsk klub i Championship, som er ude efter mig. Og så får jeg så at vide, at det er Barnsley. Og sådan, Barnsley. hvad er det engelsk lige når... Så går jeg lige og undersøger lidt, ikke? Og ser, hvor det ligger henne, og hvordan det hele ser ud. Ikke? Så grubler jeg egentlig bare over det, og tænker over det. Jeg tror, jeg ringer først til min kæreste, for lige at fortælle, at det er sådan, at det er. Ikke? Fordi de ringer, men igen ringer jo egentlig til mig, at de vil gerne have mig. Så jeg begynder også ligesom at forberede mig lidt på, hvad der kan komme til at ske. Og tænke på, om det er det rigtige til mig. Rigtig for mig. Jeg kan huske, da jeg kom til Horsens, der sagde jeg faktisk og snakkede med min far om det, at efter et halvandet år i Superligaen, så ville jeg tage til Championship. Og det skete jo så, for jeg endte med at vælge Barnsley derfra og spille Championship. Ja, og der er du jo stadigvæk, altså det er jo blevet til en del år i Barnsley efterhånden, men det har også været en tid med store op- og nedture. Kan du ikke lige prøve at tage os igennem de der år, du har været derovre? Jo, det har været meget vildt. Når du kommer fra Danmark Superligaen, og du spiller den her ene kamp om ugen, til at du lige pludselig skal smadre igennem 2-3 gange om ugen, med den intensitet, der bliver spillet på, det var tough. Første sæson, vi starter rigtig godt ud, vinder 1-0 på hjemme mod Fulham, og alle er glade. Ikke? Fulham var nedrykker for Premier League, og vi var oprykker til Championship. Og så derfra, så får vi det bare svært. Vi er en masse unge spillere, jeg tror, jeg bare helt bagkøden af 20,5 år i gennemsnitsalderen. Og vi vinder ikke en kamp de næste 17-18 kampe. Og så er vi jo ellers bare i bunden resten af sæsonen. Til februar, tror jeg det er, hvor der så kommer corona. Og vi bliver sendt hjem. Og på det tidspunkt havde vi 9 kampe, vi havde tilbage af sæsonen. Og jeg tror, vi skulle vinde 4 eller 5 af de kampe. Det er også den 9 for at overleve. Og så har vi den her 2 måneders lange break, tror jeg det var, af corona, og kommer tilbage og forbereder os godt. Og personligt havde jeg forberedt mig rigtig godt, fordi jeg havde siddet lidt ude inden. Og så kom vi tilbage og formåede at give os selv den chance, fordi at Wigan havde fået minus 12 point. At hvis vi vandt over Brentford i den sidste kamp, så ville vi faktisk overleve.
og Brentford på det tidspunkt spillede om oprykningen. Så det var en kæmpe, kæmpe kamp. Det var bunden mod toppen. Så der var ikke rigtig nogen, der havde set det. Så ja, vi kom foran 1-0 i første halvleg, og det går godt. Og så kommer vi ind til pausen. Vi finpusher nogle ting. Vi skulle egentlig bare fortsætte med det, vi gør. Og så i det 70. minut, tror jeg, der scorer Brentford til 1-1. Men på det tidspunkt finder jeg så ud af bagefter, at der var vi faktisk stadig ude, fordi Wigan førte 1-0 over Fulham. Men det kan vi jo ikke, det ved vi ikke inde på banen, så vi fortsætter bare alt, hvad vi kan. Så i 94. minut formår vi at prikke ind i mål, så vi vinder 2-1. Og alt går bare helt amok. Altså, det er noget af det vildeste, jeg også har prøvet i min karriere. Ja, det var så den sæson, ikke? Hvor mange dage var det, I lå under stregen? Det er jo jamen, rekord, ja. Ikke? Jo, det var det. På grund af corona var det jo rigtig, rigtig langt. Ja. Vi lå under stregen i over 300 dage. 300 dage. og faktisk dem, der rykker ned i stedet for os, de havde ligget under stregen i en uge. Altså, det handler om det der med timing, ikke? Altså. Så, ja, og så næste sæson, så havde vi jo stadig en del spillere fra kernen af første sæson. Og der kom selvfølgelig nogle nye til. Vi startede faktisk ikke specielt godt den sæson. Vores træner blev solgt til New York Red Bulls. Så kom en ny træner ind, og vi begynder at finde noget momentum. Meget direkte spillestil. Meget presbold. Vi presser højt og alt det der. Og det kendte du godt til i forvejen. Ja. Men så kommer vi bare ind i det vildeste momentum, og jeg ved ikke, vi taber ikke særlig mange kampe, og vi slår senere på året, der slår vi faktisk Brentford 2-0 på deres hjemmebane, og derfra der vinder vi sådan 8-9 streg, og kommer til at spille mere om top 6, og ender med at komme i playoffs og skulle spille den her semifinale mod Swansea. Som vi desværre har haft svært ved hele sæsonen, så vi ville hellere have haft Brentford på det tidspunkt. Og så ender det så med, at vi taber den første 1-0 og spiller 1-1 i den næste, som så gør, at vi rører ud i den playoff semifinal. Men det er sindssygt at tænke på, hvor tæt du egentlig har været på Premier League, ikke? Ja, helt vildt. Helt vildt. Det er jo... Det har vi lige været en eller to kampe af Premier League. Så desværre, men ja, og så har vi så tredje sæson, som også hvor vi stadig har en masse kernespillere, men der er sindssygt mange også kernespillere, som har gjort det rigtig rigtig godt. Og Barnes er også din sælgende klub, men vi forblev den her kerne her, og vi fik en svær sæson igen, fordi at vi mistede vores cheftræner, han blev solgt. Der kom en ny ind og startede rigtig, rigtig dårligt igen de første 16-18 kampe med ikke at vinde særlig meget 1-2 kampe. Og så blev det der rigtig igen med at skulle ligge og kæmpe om nedrykning. Og det er, ja, det er sindssygt hårdt, altså. Nu har jeg prøvet begge. Nu har jeg prøvet at spille om nedrykning og oprykning. Det er meget, meget sjovere at spille om oprykning. Nedrykning, det kan være noget rigtig, rigtig lort. Der sker nogle mærkelige ting. Og det ender så med, at vi rykker nu. Men hvad gjorde du der nogle overvejelser, da I rykkede ned i forhold til? Der havde du jo alligevel også været der i tre sæsoner, ikke? Altså, om du skulle prøve noget andet. Og så lige bare tage os med ind i dine overvejelser omkring det, fordi du ender jo så med at blive og sågar blive anfører. Ja. Ja, klart. Jeg havde været der i tre sæsoner. Og jeg følte egentlig også, at det var på tide, at jeg tog mit næste skridt. Men det var ikke i klubens planer. Og ja, jeg havde et højt prisskilt fra en tredje divisionsspiller, den tredje bedste i England. Jeg havde nogle problemer med agenter og så videre. Så det hele blev lidt rodet. Og ja,
det endte med, at jeg stadig skulle være her i Barnsley til en GNPR-sæson. Men så det der med at blive anfører, er det så noget, der kan give sådan en, altså, noget ny energi til dig, det der med at få en ny rolle, mere ansvar og så videre? Ja, helt klart. Det er jo det er i hvert fald sådan, man skal se på det. jeg har haft mine gode dage, men nogle mindre gode dage. Men jo, helt klart. Altså, det er noget, jeg altid også godt har betænkt mig. Og bære anførerbindet. Fordi det er også sådan, jeg ser mig selv som spiller. Jeg meget, jeg vil gerne hjælpe mine holdkammerater. Jeg er ikke ude på banen for min egen skyld på den måde. Jeg er der for at holde det hele sammen og hjælpe min marker. Så det var, jeg følte også, det var meget naturligt, at det skete. Ja. Så ja, det er jeg glad for. Men er det så sådan, at du tænker, okay, til sommer, uanset om I rykker op eller ikke rykker op, eller hvad der sker, at du så gerne vil prøve noget nyt til sommer, eller hvad, ja, eller er det noget, du tager til den tid? Ja, 100% er det noget, jeg tænker på. Altså selvfølgelig, nu har vi, jeg ved ikke, vi har ikke så mange kampe tilbage, så dem har jeg selvfølgelig fuld fokus på. Men jeg ser helt klart, at jeg tager det næste skridt til sommer. Det gør jeg. Har du tænkt dig, om det også skal være i England, eller er der andre ligaer i Europa, du godt kunne tænke dig at prøve af? Jamen, jeg er åben for lidt det meste, faktisk. Jeg glæder mig til at se hvad der kommer. Og så må vi egentlig tage den derfra. Jeg tænker også, det er også noget med at gøre med, hvad jeg lige føler. Jeg kan se mig selv spille i den klub, eller i det land. Men det er ikke sådan, at det skal være i England. Bestemt ikke. Nej. Mads, hvordan følger du egentlig Brøndby i dag? Jamen, jeg følger med. Jeg kan jo. Der er ikke så meget der. Det ville også være mærkeligt, hvis jeg ikke gjorde, fordi hvis jeg ringede til min kæreste midt i Brøndby-kampen, så sidder de og ser Brøndby jo. Eller til min familie, så sidder de også og ser Brøndby, så det er meget naturligt, at jeg følger med så meget, jeg kan. Så det gør jeg selvfølgelig. Jeg er fan udefra. Du er fan, Mads, og på en eller anden dag, så håber jeg, at vi ser dig træde ind på Brøndby Stadion og få lov at gøre det. Gør det færdigt, som du fik startet med den der kamp mod Ledøje Smørum. Ja, præcis. skal vi have lidt Superliga, ikke? Og ja. Måske, drømmer du stadig om et mesterskab med Brøndby? Ja, et mesterskab, selvfølgelig. Fedt. Mads, du skal i hvert fald have tusind tak, fordi du havde lyst til at være med her. Det var fedt at høre om din tid både i Brøndby, ikke så meget om den i Horsens, men også om den i Barnsley. Ja, tak for det. Tak fordi jeg måtte være med.